Ja, goddag og velkommen tilbage til Kongens Køkken. I dag skal jeg lære jer at lave noget mad, som er rimelig svært at lave. Men det er lige meget, fordi alt kan lade sig gøre i den her verden, vi lever i. Nu vil jeg vise jer det. Her har vi nogle pølser, som ligger på panden. De har ligget og blive ristet på begge sider meget godt og længe og lækkert. De revner, og det er lidt svært at få dem til at lade være med det. Men hvis I kigger på mine, så er de revnet på den rigtige måde. På langs nemlig. De gør dem også revne en anden vinkel på. Og så herovre, der er jeg i gang med noget. Det ser lidt kompliceret ud. Det er også lidt svært, men så har jeg sådan et hotdogbrød, kalder man det. Det er meget langt. Og så er der hul i. Det betyder, at man kan tage, og man skal huske at lukke ovnen, ellers kan huset brænde. Så tager man sin hotdogger, og så fylder man noget hotdog-dressing i. Det kan man også se der. Hotdog-dressing. Så skal man lige få en til at holde den. Denne gang, der har jeg ikke noget, så jeg prøver lige den her. Det går ikke så godt. Det er sgu rent sagt ikke noget lort. Fuck it. Så man tager hotdoggen, og så kan man ikke lige finde nogen til at holde den, så I får lov lige at lægge 1 sekund. What the fuck? Så fylder man godt med hotdog-dressing i. Det må gerne være det. Og så der det skal man ikke. Man skal gøre sådan her. Så passer den. Og så har du hermed lavet den perfekte hotdog med revne pølsen og det hele. Hvis I skal lave det hjemme, så tænk jer om, hvad I gør. Fordi det er sgu svært. Men have en god dag. Hej hej.